Carlo, du har scoret i Europa, i pokalturneringen, og nu også i Superligaen. Hvordan var det? Det var fedt. Det var en stor oplevelse. Jeg var lidt nervøs i den kampen, men jeg fik god støtte fra holdkammeraterne, og så hjælper et mål selvfølgelig altid på lige at løsne tøjlerne lidt. Prøv lige at fortælle os om det mål der. Jeg stod i den modsatte ende, så jeg kunne ikke se, hvad der skete. Jamen, jeg kan ikke rigtig huske det helt, men jeg tror, den bliver vendt fra venstre til højre, og så kommer den over til anker. Og så søger jeg lidt ind i feltet, og ser Victor, han kommer løbende bag mig, og vil jeg så lade den gå. Så ved jeg ikke, om Victor han får et dårligt touch, eller om det er en aflevering, men den lander hen til mig, og så scorer jeg på instinktet, og tænker bare, at den skal ind hos gang. Hvor meget betyder det for dig, at nu får du chancen fra start, og så går du ind og kvitterer med en scoring? Det er fedt. Nu fik jeg chancen fra start og tilliden fra Ståle, og så er det altid dejligt at kvittere med mål. Så ved han i hvert fald, at jeg er garant for at kan score, og det er selvfølgelig vigtigt som offensivspiller. Det er det, vi bliver målt på, og ja, ellers bare vise mine holdkammerater, at de kan stole på mig. Og så titlen som Man of the Match her i Telia Park ovenikøbet, det kunne ikke være meget bedre? Nej, det er en fed aften. Det er en fed aften, men først og fremmest, at vi får de tre point, det er selvfølgelig det vigtigste.